Bjerregaard er en af Danmarks mest vindende kørere. Mesterskaber i danske DTC-serie, internationale mesterskaber, sejre i Spa 1000 km race, samt Polo Cup race og ikke mindst sejren i Le Mans LMP2 med Team SX. Vinderne bruger kun de bedste produkter på markedet. Kravene er høje, og produkterne skal give større pålidelighed og højere ydeevne. Varme er en af de helt store udfordringer hos performancebiler. Evans PowerCool 180 har et kogepunkt på over 180 grader, hvilket medvirker til, at du undgår overopvarmning, kogning og efterkogning. Evans PowerCool 180C fjerner hotspots i motoren. Det giver optimal forbrænding og maks hestekræfter. Varm kølevæske er et problem for os mekanikere. Det er giftigt og samtidig under højt tryk. Med Evans PowerCool er begge problemer løst. Det er ikke giftigt, og du undgår sprængte køleslanger. Performance, pålidelighed og ydeevne, det er nogle af de nøgleord, der skal til, for at jeg kan vinde. Derfor har jeg valgt at køre på Evans PowerCool 180. Evans PowerCool 180C. Together to win. Evans PowerCool. Koger ikke. Lav tryk. Ingen kollision. Altid minus 40 graders frostsikring. Skal aldrig skiftes.